Hej, velkommen til Mols Verden. Jeg keder mig her klokken 1:30. Så tænkte du kunne være fucking griner og prøve at lave noget baglæns noget, hvor det er, jeg skal gøre ting baglæns. Så lad os bare prøve. At gå. At snakke. Jeg hader muller. Gadedrengehop. At falde. Epic fail. At snakke igen. Sikke høren los. Forlands koldbøtte. Chef, hej. Jeg ved godt, det her det blev jo en lille kort video, lidt underlig video, men ja, hvad fanden skal man lave, når man keder sig? Ja, jeg håber, I kan lide den her video, og hvis I kan, så må I meget gerne give den et stort like. I må også godt give den et dislike, men så fortæl mig lige ned, hvorfor i kommentaren, så det er, at jeg kan blive bedre i mine videoer. I kan også tjekke Facebook, Instagram, Twitter og Aske5, står alle sammen nede i beskrivelsen. Tak fordi I så med, og... Du er en del af min lille verden.